hjælp. Det er for Trulli. Hør, Trulli. Den elsker Mark. Mark, ind over til dig. Mark for Mark. Er det ikke svidset musik, det der? Jo. Se, de har ikke fået lov at spise. De sidder og spiser hotdogs en juleaften. Jeg er så med, så jeg ikke engang kan rykke i ørene. Jeg skal i sovemorgen. Må jeg lige se ham i fuld optagelse? Nej, Claus, for helvede. Altså, juleaften skal sluttes af med det. Der skal også være lidt hjemmehygge, ikke? Ja. Så får vi have det bredt. Hvad spiser du så? I stedet for at kede sig. Ja. Ej, se, han sidder og spiser hårder, mand. Du bliver en rigtig mand, du. Det var en rigtig god ven. Han er en guttermand, du. Han er meget god ven. Så. Hej, lille Luna. Hej. Dejligt. Jeg fanger hylder. Nu skal vi lægge sævn her. Ja. Luna. Hej, skat. Kan du sige hej til Gøtti? Ja, Inse. Så sender vi et bånd ned til Gøtti.